Det er nok ham der Tubman der, ja, den går jeg bare med på. Hej og velkommen til Quiz for Liv. Her der skal vi have første opgør i anden division af Almen Quiz turneringens 4. sæson. Husk, hvis du synes om videoen, og så lige vis det ved at smide den et like, og abonner selvfølgelig også rigtig gerne til kanalen, hvis ikke du gør det i forvejen, så vi kan få kanalen ud til endnu flere quizglade mennesker. Men lad os droppe snakken og hoppe til opgøret. Rigtig god fornøjelse. Så sidder vi her sgu igen, klar til 4. sæson af Almen Quiz turneringen i anden division. Thomas, velkommen til. Du tog lige turen via et kvalopgør. Jo, tak. Og tillykke med det. Jeg tænker næsten, du har været igennem det værst med det. Fy for satan, det I kom igennem. Ja, hvis du bare lover, der kommer noget med højtider i dag, så er jeg godt tilfreds i hvert fald. Jeg lover ingenting. Jeg lover ingenting. Vi tager det, som det kommer. Ja. Ja. Og velkommen tilbage til jer andre. Skal vi lige tage en runde for god ordens skyld. Hej Jeppe. Hej. Hej Daniel. Hej Jens. Og velkommen tilbage, Jannik. Tak, Jens. Der er nogle små ændringer i forhold til sidste sæson, som der jo plejer og skal være. Den første, det er, at der lige er lidt anderledes ved en af runderne. Det er anden runde, vi skal igennem, eller anden kategori. Der trækker vi lod om, hvem der får lov til at vælge mellem de 3, der kommer op. Første runde, det er som vi gjorde i sidste sæson, det er bare den, jeg trækker op. Den kører vi med. Og den sidste af de der kategorier, der er det, som vi kender det fra sidste sæson, den der er bagud på det tidspunkt, der får lov at vælge. Bonusrunderne kører, som det altid har gjort. Det er bare den, der kommer op, den kører vi med. Så er der ændret til den her sæson, at hvis I får et spørgsmål, hvor svaret er et årstal, med de her plus minus 1 år, så giver det kun 2 point, hvis man rammer spot on. Hvis man er 1 år fra, så får man et enkelt point. Og den sidste, og måske ikke mindste ændring, det er, at i år, der er det ældste manden, der får lov at vælge i tilfælde af pointlighed. Er det igen mig? Det så er det jo bare Thomas, der kommer med. Ja. Det er for at få forbigået dig endnu en gang, Daniel. Men hvad sker der? Så hvis der er pointlighed på et tidspunkt, så er det ældste mand, der vælger. Og i bonusrunderne, der er det så også ham, der ligesom har serveretten. Der kører vi jo rækkefølgen ud fra pointstillingen vendt om. Vi tager det, når det kommer. Yes. Og igen i år, der kan I jo rykke ud. Ellers så skulle det være, som I kender det. 5 runder i alt. Som sagt, 3 kategorier, 2 bonusrunder. Skiftes til at snakke højt. De andre skriver ned. 2 point for rigtigt svar. Ikke noget for forkert. Så tror jeg bare, vi kører på, hvis ikke I har nogen spørgsmål. Lad os give den gas. Lad os give den gas, ja. Pøj, pøj. Vi finder sæsonens første kategori i anden division, og jeg har prøvet at lave alle sædlerne lige store den her gang, lige meget hvor meget der står på dem, så der ikke skulle kunne være nogen forskel på, hvad man får fat i. Vi ligger ud i film, danske skuespillere. Jeg tror, det er et levn for forrige sæson, sidste sæson. Vi ligger ud med spørgsmål 1, hvor Jeppe han får lov til at snakke højt, og I andre I skriver ned. Hvad hedder Nikolaj Coster-Waldau's rolle i tv-serien Game of Thrones? Jannik har, og Thomas har, og Daniel har også. Værsgo, Jeppe. Han spiller Jamie Lannister. Hvad har I andre skrevet? Ja, jeg har Lannister, men jeg kan ikke huske, hvad han hed først. Hvad med jer Jeg andre? skal Knightley. Nej. Jeg har ikke set den et eller andet latterligt noget. Ikke noget der. Jeppe får point på Jamie Lannister. Spørgsmål 2. Daniel, du får lov at snakke højt. Tak for det. Det er en af de lidt længere. Hvad hedder den danske film fra 2013, hvor Sofie Gråbøl spiller præsten Helen, som forsøger at hjælpe forskeren Lisbeth, der leder et eksperiment på en lukket institution for traumatiserede og voldelige indsatte? Yes. Alle mand er med, Daniel. Værsgo. Du siger, du har set den. Ja, den er faktisk en ganske udmærket film. Men hvad den hedder, det er... Jeg skal Snehunden. Ja. Jeg synes, der var noget med sne. Ja. Hvad har I andre sagt til det? Pas. Pas. Fremragende film, jeg kan heller ikke huske, hvad den hedder. Institutionen. Ja. Yes. Der er gode bud sendt afsted. Ingen er rigtige. I Lossens time. Lossen? Ja. Det var min Lossen. Det var noget med dyr. Det var det. Det var det. Spørgsmål 3.
Jannik, du får lov at snakke højt. Okay. Hvad hedder skuespilleren, som spiller Naja Thulin i den succesrige danske tv-serie Kastanjemanden? Jeg er færdig. Yes. Værsgo, Jannik. Jeg kan ikke huske det. Jeg har set den pæst god, men jeg kan sgu ikke huske, hvad hun hedder. Du har ingen bud overhovedet. Overhovedet ikke. Ikke kvalificeret det. Eller jeg har jo mange danske skuespillere, som jeg ved, det ikke er. Ja. Men jeg kan sgu ikke huske, hvad hun hedder. Nej. Det er en passer. Ja. Er der nogen af jer andre, der vil vise, hvad I har skrevet, eller sige, hvad I har skrevet? Jeg skrev Daniela Kutic. Ja. Ja, jeg ved en af det ikke. Jeg har skrevet Sisse Babette Knudsen. Jeg skrev Johannes Schmidt. Ja. Daniel, du får point. Danica Kusic, du får point. Det er stærkt. Du sagde ikke Danica, vel? Du kaldte hende noget andet. Ja, jeg skrev Daniela. Ja. Men jeg har fået at vide af gruppe, at jeg skal være sødere i den her sæson, ellers vil han ikke være med, så det ligger jeg ude med nu. Okay. Jeg synes, det er fair at få den. Det er kun ham, jeg ikke Du er kommer ikke til. et sendnavn, jo. Det er kun ham, jeg ikke kommer til at være sød ved. Ja. Igen. Spørgsmål 4. Thomas, du får lov at snakke højt. Hvilken folkekære skuespiller spillede rollen som Sigismund Sylsheimer i filmen Sommer i Tyrol fra 64? Jamen, så er de vist med alle sammen, Thomas. Jamen, det er bare skud tågen. Paul Vuttengaard. Ja. Må vi se, hvad I andre har skrevet? Aarhus Brøge. Ove Sprogø. Preben Kås. Og Preben Kås. Ove Sprogø-drengene, I får point. Ja. Alt fra 64, det kan vi sgu. Spørgsmål 5. Vi er rundt, Jeppe. Du snakker højt om lidt. Hvilken kendt dansk skuespillerinde medvirkede i 2001 i et enkelt afsnit af sitcom-serien Langt fra Las Vegas, hvor hun spillede Kasper Christensens kæreste Birla, som havde lige lovlig meget luft i maven? Daniel, Thomas, Jan. Ja, alle er med, Jeppe. Værsgo. Det ved jeg virkelig ikke. Så jeg skyder bare på Sofie Gråbøl. Ja. Hvad siger I andre til Jeg har det? også en Sofie med en Sofie Lassen Kalke. Ja. Daniel og Thomas. Nå ja, Sofie Lassen Kalke, det kunne det godt være. Jeg har skrevet Sisse Babette. Ja. Thomas, hvad har du gået med? Jeg gætter på Connie Nielsen. Det var Trine Dyrholm, Ja, det er rigtigt. der får lidt for meget kål. Det sker jo. Sidste spørgsmål i den her. Daniel, du runder af. Hvem spiller rollen som rockerpræsidenten Tom i den danske tv-serie Kriger? De var klar alle sammen, Daniel. Ja, jeg har set serien. Jeg er ikke helt sikker på, om det lige er ham, jeg tænker på, men jeg har skrevet Lars Rante. Har nogen af jer andre skrevet Lars Rante? Jeg har ikke set den, så jeg skal Kim Botnia. Ingen på Ja. Lars Rante udover Daniel. Lars Rante er det rigtige. Så må det næsten være Kim Botnia, når mig og Jeppe har det. Ja, det synes jeg også. Han må være med. Nå, så havde du ikke oplevet det værste alligevel endnu, Thomas. Det kan stadig nok blive værre. 0 point i den første runde her. Jannik og Jeppe 2 point. Daniel lægger sig i spidsen 6 point. Men der er masser af point at spille om endnu. Oh yes. Faktisk ekstremt mange point at spille om endnu. Uhyrligt mange point. Vi skal have trukket anden kategori, men først så finder vi lige ud af, hvem er der får lov til at vælge. Så der er et hjul der med 2 gange jeres navn, hvis jeg lige kan ramme det rigtige sted. Så spænder vi. Ja, der kører. Så for sav. Jannik, Thomas, det ligner Thomas. Nej, jeg har en supertræning. Thomas vælger. Så jeg Det er finder vigtigt. 3 kategorier frem, du kan vælge imellem. Fedt. Og så gik han. Ja. Nå, Tak for i dag. ja, Tak for det. der var de Der er første. ikke brug for special effects her bagefter. Nej. Er der kun? Jannik. Nu må du se, hvor meget du har råd til at bestikke ham. Videospil og gaming. Det kan jeg ikke noget i. Ja, Det bliver det helt. jeg er heller ikke god. Jeg er heller ikke god i den. Næste kategori. Superhelte. Heller ikke nej.
Nu vrimler det med de gode kategorier. Ja. Nu kommer de. Til sidst, dansk musik. Ja, det bliver dansk musik. Ej, de er løgn, mand. Jamen, de kommer tilbage Ring i til din bowlen. bror. Jeg kan ikke komme 64-spil, og så Superman, og det er det. Det er da ganske fint. Det er det vigtigste. Det er det. Okay, ja, super. Jeg tror, det gør klogt, I ikke at vælge de andre to. Ja. Fordi, Fedt, Thomas. Du gjorde det nemt for mig. Den står på samme side, så vi klør bare på. Og så er det jo her efter tredje spørgsmål, at vi snupper første bonusrunde. I plejer at være gode til at huske mig på det, hvis jeg har for travlt. Køre videre. Yes. Vi er kommet til Jannik, der snakker højt. Den her, der er ikke så meget at læse op. I får bare en sang, og hvilket år den er udgivet i. Så skal I så sige, hvem der har udgivet den. Den første sang, det er Karma Town fra 2015. Havde alle skrevet? Har du også, Daniel? yes. Godt. Værsgo, Jannik. Ja, det lyder jo som noget Top Gun kunne finde på at lave, så det gætter jeg på. Top Gun er skudt af. Hvad siger I andre? Vis I bare. Så Aura. Aura. Jeg har sagt ham der Malte Ebers, eller sådan noget. Ja. Thomas, har du nogen bud? Overhovedet ikke. Calvin Harris. Calvin Harris. Det var Stine Bramsen. Det smagte han af. Det var en dame. Hvis I synes, det er for svært, så kan I bebrejde Frans. Det er fordi, han lavede sådan en svær quiz til mig og Jesper, det er derfor. Nu går det ud over alle jer andre. Det er fair. Vi ringer til Frans og brokker os. Sang nummer 2. Thomas han snakker højt. Hjertet ser fra 2001. Alle mand fik skrevet. Værsgo, Thomas. Ja, jeg var det dummere på etter. Jeg glemte, det var dansk musik. Han er der fra Skotland. Ja, Flot. sådan kan det gå. Sådan. Men jeg har helt blank, så jeg gætter på ulige numre. Ja. Hvad siger I andre til det? Jeg er skudt på Sanne Salomonsen. Ja. Ja, jeg fandme også. Ja, det er jo... Hvad med Daniel? Jeg har skrevet, det er en duo, eller de synger i hvert fald sammen, Karen Busker og Eran DD. Yes. Eran DD, det havde været nok med ham. Så point, Daniel. Stærkt. Yes. Mig og Jeppe tænker meget ens. Det kan vi godt nok. Jeg er sikker på, at Sanne ikke var med. Du har Sanne backup. Hun var danser. Eller Kim Botten, ja. Nå. Sidste sang, inden vi snupper en bonusrunde. Det er Dansen går fra 1984. Har du skrevet, Daniel? Yep. Jeppe? Jeg siger Dodo and the Dodos. Hvad siger I andre? Jeg skrev Radio. Bliver det kære. Ja. Kirsten, sagde du Kirsten og Søren? Ja. Nogle af jer, der kender mig lidt bedre, er jo skuffet over, at I ikke bare gætter på Lars Lilholt per automatik, når der er noget, I ikke har nogen chance for at vide, og er så gammel. Lars Lilholt havde været rigtig. Hold da. Ja. Fuck, man. Ej, jeg tænkte fandme på det, men så tænkte jeg, det lyder ikke som noget, han har lavet. Der er altid Lars Lilholt med jo. Lars Lilholt og Roma, det kan I bare gætte på, hvis I er i tvivl. Ja. Skal I sgu nok få point. Så er det bonus. Ja, vi snupper første bonusrunde. Skal jeg sgu finde noget godt til jer? Måske. Det er i historie, og det er en af de her, hvilken er rigtig, hvor I får et billede tilsendt, hvor halvdelen er rigtig ud fra det givende udsagn, I nu får, og halvdelen er forkert. Kommer nærmere ind på det om lidt. Det ved jeg sgu ikke, om det blev meget nemmere af. Men man har da mulighed for at ramme noget, selvom man ikke ved det. Ja. Det er så de gode ved dem her. Var det ikke der en eller to, man kan derinde? Eller så er det jo bare at skyde på Lars Lilholt eller Roma. Ja, ikke lige den her. Ikke lige den her. Jeg sender et billede til jer lige om lidt, hvor der er 32 forskellige navne på personer. Og det I skal gætte, det er hvem der har været, eller er, præsident, statsminister eller premierminister i et eller andet land. Det er lige meget, hvor det er hen. Bare en, der er det eller har været. Og her der får I 4 bud hver. Nogle af jer har prøvet det før.
på skift, og der er 2 point for hvert rigtigt. Rækkefølgen I svarer i, det er Thomas først, og så er det så Jannik, Jeppe og Daniel. Så kører den bare rundt der. Så jeg finder et billede frem til jer. Så I har fået billedet, og jeg har sat det på skærmen. Giv lidt tid, Thomas, og så skyder du en af, når du føler for det. Boris Jeltsin. Det er korrekt. 2 point til Thomas. Det var Rusland 91-99, hvis vi skal have det med. Man glemmer vel aldrig videoen, hvor han klappede en dame i røven. Jeg gjorde Eller står og danser. med en promille på Ja. 5,5. Ja. Så Jannik. tager jeg Xi Jinping. Det er også korrekt. Kina, nuværende. Som ikke har klappet nogen i numsen, tror jeg. Så er det i hvert fald blevet slettet fra alle steder. Og dig, Jeppe? Så tager jeg Truman. Ja. USA 45-53. Det var følgende. Jeg tager Erdogan. Yes. Er det i Tyrkiet? Sikkert rundt første gang. Godt, drenge. Så starter vi anden budrunde. Thomas? Jamen, så er han sikkert Charles de Gaulle, fransk præsident. Det er korrekt. Af flere omgange, faktisk. Rører med ham lige under. Che Guevara. Che Guevara har ikke været det, Jannik. Så nu vil jeg Kofi Annan. Han har faktisk heller ikke været det, Jeppe. Nå, for sent. Så ryger jeg til Norge og tager Erna Solberg. Det er korrekt. 13-21. Så tager jeg den nuværende tyske Olaf Scholz. Det er også korrekt. Lad os prøve at sige Suga nederst. Yoshihide Suga. Flot udtalt også, Jannik. Japan 20-21, det er korrekt. Sådan. Hvor er det vigtigt. Ja, Nu spørger jeg lige om noget. Mm. Det navn kan jeg ikke se på det billede, jeg har. Så skal du lige trykke ind på det, tror jeg. Hvis du, Okay, var der nogle navn der? godt ord igen. Der kom lige nogle flere navne på. Okay. Meget rart. Så var Truman heller ikke på før? Nej, nemlig. Jeg ledte efter ham og tænkte, det er nok ham der Tubman der. Ja, den går jeg bare med på. ved du hvad, jeg kører med Göran Persson. Det kan du roligt gøre. Han sad 10 år i Sverige. Der er et eller andet, der siger med ham der, Romano Prodi, han har været et eller andet. Så ham kører du med. Udover at slå en brud. Jeg har han nok også. Det er næsten underligt, hvis han ikke havde. Italien er flere omgange, så den er god nok. Sidste bud, Thomas. Det var sgu da heldigt. Det var godt, jeg fik udvidet skærmen. Der kunne jeg se, at der stod John Mayer. Han har da i hvert fald været Prime Minister i England. Ja, det er sgu ikke godt, hvis I lige mangler de 2 øverste og de 2 nederste. Eller hvor mange det var. Så er det sgu ikke fair. Jeg tænker, ham der Truman, hvor er han? Men Ja, han kom på til frem. Så skulle det være. godt, Thomas. I kunne selvfølgelig også have været heldige, at det hele bare havde været forkert af dem, der ikke var i billedet. Så havde det jo. Men den er altså også god nok, den her. UK 90-97 og full pull, Thomas. Flot. Så er du med igen. Sådan. Ja, det var min kalori. Det er stærkt. Det var godt. Det er flot. Rigtig godt. Jannik, sidste bud. Ja. Yes, jeg skyder på Petra Pavel, og jeg tror, det er noget polsk, han har. Hvis det er ham, jeg tænker på. Det kan være, det er en anden en. Tjekkiet, den er god nok. Nå, så er det Tjekkiet, ja. Fair nok. Så 6 point til dig, Jannik. Ja, det er totalt vildt skud nu. Lad os køre med Alban Berg. I har også været gode, der er ikke ret mange tilbage jo. Han har desværre ikke været, Jeppe. Men 4 til dig. Nå, Daniel, skal du også have fået på? Ja, det vil jeg da gerne. Ruder Jeg vakler mellem ham med George Orwell, og så ham med Rudolf med en rød tude. Jeg går med ham Rudolf. Augenstein. Ja. Desværre ikke Daniel. Nej, hvad med George Orwell? Heller Han ikke. er forfatter. Ja. Godt ord igen. Men du får stadig 6 point.
Ej, det er jeg lykkelig for. Og I får lige alle sammen dem, som der manglede. Ja. Det er altså ikke gennemtænkt, jo. Nu skal jeg jo til at udtale det her lort. Held og lykke. Held og lykke med det. Abdullah Aripov, den øverste der, har været eller er i Uzbekistan. Så var I faktisk ret gode dernede af. Så skal vi helt ned til Felipe González i Spanien fra 82 til 96. Så havde I dem. Så var der under John Mayer var der Kaja Kallas med i Estland. Og den sidste I manglede, det var Sanna Marin fra Finland, der sad nu her fra 19 til 23. Men udmærket gået, drenge. Så har vi en stilling efter den her bonusrunde nu. Jeppe, du har 6 point. Thomas han nåede lige at hoppe forbi dig med full pole. Han er på 8 sammen med Jannik. Og så Daniel er lidt i spidsen med 14. Vi hopper tilbage til musikken. Dansk musik. Og Daniel, det er dig, der får lov at snakke højt lige om lidt. Det er den her sang, der er nummer 4. When I Get Old fra 2022. When I Get Old. Jeg er blank. Du er blank. Du blanker ud. Ja. Hvad siger du, Daniel? Ja, den er jeg sgu heller ikke helt skarp på, den der. Jeg har lige været på Midtfyns Festival, der hørte vi Joanna Blacksmith, og den går jeg med. Ja. Thomas blanker ud. Jannik og Jeppe, hvad siger I? Det kan kun være Medina. Medina. Eller Mads Langer. Eller ham. Eller Medinas ekskæreste, Christoffer. Jeg tænkte faktisk på ham. Det er ikke engang løgn. Nå. Vi haster videre til sang nummer 5. Du får lov at snakke højt, Jannik. Yes. Tabt mit hjerte. 88. Der var ikke lige noget lyd. Jeg skulle... Dodo and the Dodos. Det var den Dodos. I bliver ved. Hvad har I andre sagt? Jeg skal jo søs fingre. Ja. Anne Linnes. Jeg har også Anne Linde. Må jeg se, Jeppe? Så kan du få dine point. Yes. Anne Linde, det er korrekt. Det har man også lov til. Sidste spørgsmål i den her kategori. Ostesangen. 86. Det er nok ikke Roma, så der er kun en anden mulighed. Nu er du sgu for langt ude. Havde Daniel og Jannik også noteret? Ja, så. Super. Så får du lov at snakke højt, Thomas. Og jeg skal snakke højt? Ja. Jamen, jeg er blank. Altså, der er noget, der siger mig, at det måske kunne være en børnesang, så jeg gætter i togen på Palle, Poul og Ruth. Yes. Er der nogen af jer andre, der har skrevet noget? Ja. Jeg skrev Lars Hug. Der er noget. Ja. Lige så godt skrive noget. Ja, det er også et godt bud. Shubidua. Yes. Wow. Ja. Det var Sebastian. Ja. Der kan man bare se. Ja. Det giver mening, når du siger det. Ja. Det gør det ikke for mig. Helt væk herfra. Ny kategori. Lynhurtigt. Ja, tak. Måske noget mere internationalt nu. Ikke mere dansk tema. Ja, tak. Kør dansker tema. Yes, jamen I vil bare hurtigt videre til sidste kategori, så det skal I få lov til at komme. Jeg snupper 3 kategorier op, og Jannik, du får lov til at vælge. Der står 8-8 mellem dig og Jeppe. Det var jo lidt Jeppe. Men du er sådan en gammel cracker, så du får lov at vælge. Ja. Skal vi se, om jeg kan få videospil op igen? Noget af den du. Noget sport til at starte med. Tennis. Ja. Det tror jeg er et levn. Nå, så det skal det ikke være, så. Ikke så begejstret, Thomas. Det vil han aldrig jo. Pokerfjæs. Børnelitteratur. Ja, tak. Ja, Ja. masser. Det er godt. Min yndlings. Jamen du, var dig, der vil have udenlandske, Jannik? Udenlandske tv-serier. Den tager vi sgu. Det er den, I får. Ja, 100%. Yes. Så gør vi det. Sabotør. Sporten, den lader vente lidt på sig så.
Ja. Udenlandske tv-serier prøver vi med. Jeppe, du ligger for med at snakke højt. Mhm. Hvad hedder hovedpersonen i tv-serien Breaking Bad? Der er skrevet, Jeppe, så kan du få lov at komme med lidt tanker, hvis du har det. Ja. Jeg mener, han hedder Walter White. Godt bud. Har I andre skrevet Walter White? Det har I. Nej. Thomas har ikke set det lort. Eller Nej. Heisenberg. Yes, så Walter White, det er rigtigt. Ja, det er rigtigt. I tre, I får point. Spørgsmål 2. Hvor mange sæsoner er der af tv-serien The Wire? Hvis man ligesom jeg selv ikke havde haft nogen anelse, så kan man dog gætte på et tal. Havde du at komme med et bud, Thomas? Ja, jeg har. Så får du lov, Daniel. Ja, det aner jeg ikke noget om, men nu har jeg gjort det dumme. Jeg har skrevet noget, streget ud og skrevet noget andet. Så det har bare ikke at være 8, som jeg streger ud. Jeg skrev 6. Yes. Er I andre gået med? 7. 7. 8. 8. Ja. Havde du set den, Thomas? Nej. Det er jo ligegyldigt, de 2 point hver alligevel. 5, det er rigtigt. Stærkt. Godt klart. Og meget heldig gæt. Det har man Jeg må lov lov til. at være. Ja, det har man lov til. Ja. Spørgsmål 3. Hvad hedder skuespillerinden, som spiller Phoebe Buffay i tv-serien Venner? Jeppe med. Alle mand med, Jannik. Værsgo. Hun hedder Lisa Kudrow. Det gør hun. Har I andre skrevet det? Nej, desværre. Nej. Jeppe har. Daniel har også. Yes. Point for det. Spørgsmål 4. Hvilket af disse er ikke et af navnene på de 4 hovedkarakterer i tv-serien Sex and the City? Så drenge, nu må I bekende kulør jo. Samantha, Carrie, Miranda eller Sarah? Yes, alle mand er klar. Du får lov at snakke højt, Thomas. Det er Sarah. Sarah? Hvad er I andre gået med? Jeg går med Miranda. Sarah. Sarah. Miranda. Sarah. Sarah, det er korrekt. Ja, så kender man et publikum åbenbart. Der er usædvanligt lidt sex, det siger det, vil jeg sige. Var du skuffet? Ja, meget. Sammen med 12-årige, der er meget skuffet. Meget skuffet. Spørgsmål 5. Hvad hedder forfatteren, der har skrevet bøgerne om de første sæsoner af tv-serien Game of Thrones? Jeg tror lige, Jannik han grubler lidt endnu. Ja, jeg kommer sgu ikke på det. Jeg har lige set South Park afsnittet. Det er fandme surt. Wiener. Yes, alle mand kom med, Jeppe. Værsgo. Jeg blev lidt i tvivl, men han bliver vist nok kaldt ved nogen, hvor hans navn er forkortet. Så jeg ved ikke lige, om du skal have det fulde, eller om det bare er sådan nok at sige R.R. Martin. Prøv at skyde af, så det er dit bud. Det er mit bud. Jeg ved ikke, hvad de der R står for. Hvad går I andre med? Ja, det passer for mig. Han Ja, passer. jeg skrev Tolkien. Ja. Og Thomas pas? Jeg passer. Ja. George R.R. Martin, så Jeppe, du får point. Mange tak. Sidste spørgsmål. Det lyder sådan her. I hvilket årstal havde tv-serien Mad Men premiere? Og det er en af de her plus minus 1 år. Så hvis I 1 år fra, så får I stadig 1 point for det. Alle mand med, eller skrev du, Jeppe? Ja. Ja. Godt. Værsgo, Daniel. Ja, det ved jeg sgu heller ikke. Men et eller andet, der siger mig nullerne, så jeg har skrevet 2004. 2004. Hvad siger I andre? Jeg er et helt andet spektrum. 2018. Ja. Jeg er 2006. 6 og 5. Så er det Jeppe, der lige snupper et enkelt point. Det var 2007, der havde været det rigtige. Yes. Kæft, er den så gammel, mand. Så kom vi igennem kategorierne. Og stillingen lige nu, det er Jannik 12 point, Thomas 14, Jeppe 17 og Daniel 20.
Vi snupper sidste runde. Det er som altid en bonusrunde. Og nu siger jeg lige med det samme, hvis hvilken kommer op, den type, som I lige har haft, så smider jeg den tilbage. Her i starten, der gider vi ikke at have de samme typer runder. Det er for kedeligt, hvis de bliver skudt af lige med det samme. Det er det ikke. Det er en billedrunde, som Claus nok bliver rigtig ked af. I får flag. Så kan han sidde og råbe og skrige af jer nu. Eller lige om lidt. Er det nye, at man lige skal trykke ind på billedet? Det har, tror jeg altid, du har skulle, så det kan være, at du er blevet snydt igennem flere sæsoner, Daniel. Så er du fandme hardcore, hvis du bare kunne alligevel. Altså, jeg har aldrig trykket ind på billedet. Jeg sender billedet til jer lige om snart. Og der får I så der er en hel masse flag på det billede. Der er faktisk 16 flag. Ja. Det er en lidt anderledes billedrunde, end I har været vant til, jer der har prøvet billedrunder før. Fordi den her gang, der er det ikke sådan, I alle sammen svarer på alle sammen, men I svarer på skift. 4 gæt til hver, 2 rigtigt for hver rigtig svar. Eller 2 point for hver rigtig svar. Og I byder sådan set bare på, ja, hvad I har lyst til. Og Jannik, du starter. Så er det Thomas, så er det Jeppe, så er det Daniel. Yes, I har fået billedet med de 16 flag på. Og Jannik, når du føler, Jannik, så skyder du bare den første sted. Yes. Jamen, jeg går ned i bunden. Nummer 2 fra venstre siger Portugal. Yes, jamen, så får du sgu de første 2 point, Jannik. Det var sgu dejligt. Det er du nok ikke så overrasket over. Nej. Så bliver det dig, Thomas. Jamen, jeg går op i, anden række, nummer 3. Hvidt og blåt. Det er Grækenland. Det er også korrekt. Jeppe. Anden række længst til højre. Så tager vi Jamaica. Det er også rigtigt. Så tager vi det til venstre i samme række og siger Bulgarien. Også korrekt. Så går jeg op i toppen. Nummer 2 fra højre siger Algeriet. Ja, det er korrekt. Jamen, så tager jeg lige ned under Grækenland, og så gætter jeg på Paraguay. Så får du 2 point mere. Nu begynder der at gøre en lille smule nas. Ja. Skal vi sige Vietnam helt ned til højre? Det ved jeg ikke, om vi skal. Skal vi det? Jo, det skal vi. Det skal vi. Så får du 2 point mere. Det er rigtigt. Så tager vi tredje række, og så nummer 2 der, siger Tunesien. Det er ikke rigtigt, Daniel. Så dit tredje bud, Jannik. Jeg prøver den ved siden af Algeriet til venstre for og siger Senegal. 2 point mere. Flot. Pis mig i øret, mand. Jamen, der blev mit bud lige taget, jo. Yes. Sådan en bandit. Ja, kæmpe bandit, mand. Er det ikke sikkert, at de sidste der, det er så fandme store fodboldnationer, så I kan trække på det? Nej. Det er totalt skudtog. Mellem Portugal og Vietnam, så jeg ved ikke, om det er rigtigt. Sao Tomé. Det der blå, gul og grøn. Ja, det er ikke det. Det er ikke det, Nej. Thomas. Jeg skal tænde nu. Helt op til højre, der går jeg med Kambodja. Det er ikke Kambodja. Har du fundet på noget, Daniel? Nej, ikke rigtigt. Jeg er øverst til højre og siger Filippinerne. Det er heller ikke Filippinerne. Sidste budrunde, Jannik. Ja, jeg har nogle bud. Ikke nogen sikre mere, desværre. Jeg har lyst til at skyde på den, som Thomas skød på ved siden af Portugal til højre. Og sige Sierra Leone. Det er dit bud? Ja. Det er ikke rigtigt, Jannik. Du slutter på 6 point i den her runde. Det tager jeg gerne. Ja. Prøv at gætte på den øverst op til højre og sige Fidjiøerne. Det er heller ikke Fiji. 4 point til dig her. Ja, så siger jeg den under Jamaica, så byder jeg på Botswana. Heller ikke.
Også 4 til dig. Så skal du lige runde af, Daniel. Ja, det siger du ikke. Du kan lige gennemgå Favorit resten jo. Ja, lige Ja. præcis. Altså, jeg spurgte mig varm på den der med solen. Om det kunne være Uzbekistan eller sådan et eller andet. Det er i hvert fald et eller andet med Asien, tænker jeg. Men Uzbekistan, der mener jeg så bare, det er et andet type flag. Men altså... og Kazakhstan, det er i hvert fald en stjerne. Hvad med... Jeg tager sgu... Ja, jeg gætter på et eller andet, Jens. Mongoliet, den med solen. Det skal vi også altid gætte på et eller andet, Daniel. Ja. Det er desværre ikke rigtigt. 2 point. Lord. Ja, men det er rigtig godt for spændingen til de næste opgør. Det tager vi lige om lidt. Nu får I lige dem, der manglede i første omgang. Helt op i venstre, Salomonøerne. Helt op i højre, det er Samoa. Så er vi nede imellem Bulgarien og Grækenland, det er Aruba. Så det var sådan lidt bisset. Stop. Så ned under Bulgarien må vi være kommet til. Det er Djibouti. Og ved siden af der er det Hongkong. Som jo så også er lidt bisset. Okay. Ja, hvad er vi så? Så er vi henne på den anden side af Paraguay. Det er St. Lucia. Og nede i venstre hjørne er det Nauru. Og den sidste imellem Portugal og Vietnam, det er Rwanda. Vi skulle til Afrika. Modtaget. Hold kæft, nogle flag, mand. Europa og Hongkong er lidt nasty. Altså, der melder han bare ind vores gode ven Claus, hvis han kan alle dem der. Altså, hvis han kan Europa og Kongo, så, eller Hongkong, så tager jeg hatten. Claus, du må lige skrive ned i kommentarerne, hvor mange rigtige du havde. Ja, det vil jeg gerne. Uden at snyde. Vær ærlig. Be honest. Ja. Yes, jamen det får jo så den slutstilling her efter første opgør, at Jannik og Thomas, I ligger lige med 18 point. Jeppe 21 og Daniel 22, så det er næsten så tæt, som det overhovedet kan blive. Det er skide godt. Ja, sådan. Så kom vi igennem første opgør her i anden division i 4. sæson af Almenquiz-turneringen, og det var jo med et fantastisk tæt opgør, og det er jo rigtig dejligt for spændingen fremadrettet. Vi smutter som altid nu videre til offentliggørelsen af vinderen fra seneste videos quizspørgsmål, og det blev Jesper Jørgensen. Jesper han vidste, at det var Erik Balling, som instruerede tv-serien Matador. Så rigtig mange gange tillykke til dig, Jesper. Du har vundet en måned gratis medlemskab på min quizhjemmeside quizforliv.dk, og så et kæmpe skud her på kanalen. Så kæmpe skud, Jesper, og tusind tak, fordi at du quizzer med, ser med, og er betalende medlem inde på Quiz for Liv, så jeg skubber bare din næste betaling en måned. Vi sætter gang i en ny konkurrence, hvor I alle sammen har mulighed for at vinde det samme, som Jesper lige har gjort, og det gør vi med det her spørgsmål. Hvem har skrevet om Frode og alle de andre rødder? Som altid, hvis du ved det, eller har et frisk bud på det, så skriv det i kommentarfeltet hernede under videoen, og så finder jeg altså en vinder blandt de rigtige besvarelser til næste video. Og i næste video er vi traditionen tro tilbage i fodboldquiz-turneringen, og det bliver med anden semifinal, og det bliver muligvis et af dit helt tætte opgør igen. Så er der ikke så meget andet tilbage at sige, end hvis du synes om Quiz for Liv-projektet, så kan du hoppe ind på hjemmesiden og blive betalende medlem. Det koster kun 29 kroner om måneden eller 49, og så har du altså mulighed for at quizze hver eneste dag året rundt, både i en almen og eller en fodboldquiz. Og derudover så går 20% af alle indtægter videre til velgørende formål, og der er link i beskrivelsen til det hele. Så tror jeg ellers bare, det er tid til at takke af herfra, og så håber jeg, at vi alle sammen ses igen i næste video. Hej hej.